Nu står vi nede i køkkenet, og jamen altså, når man arbejder nede i køkkenet, det var noget, du skrev op til, og du sagde til Jenny, jeg vil godt nede i køkkenet og arbejde. Og så var det ligesom, så skulle du faktisk bevise, at du gerne ville, at du kunne opføre dig ordentligt. Og det var faktisk en tillidssag, at du kom herned og arbejde. Og en skøn arbejdsplads, der var det altså, at man kunne få lov til at vise det, man ville. Og ja, nogle gange kunne man få lov til at lave en ekstra ny dagkage og koldbøtteskål og alt sådan noget, og når der var dejligt sommervejr. Så her står vi foran, en dampkoge, jeg står og laver en sovs i. Og jamen altså, og når det skulle hældes op, jamen så satte vi simpelthen nogle skåle hernede, og det blev fyldt op med sovs, og gjorde klar til at vi skulle transporteres op på afdelingen. Og her har vi to store stegepander. Blev brugt til at stege bøf, frikadeller, koteletter, carbonara, ja, alt simpelthen. Og var lige brugt, ja, optaget begge to, ja, så havde vi en ekstra komfur herovre til at stege lidt. Skulle lige lave den ekstra kartoffel, skulle stege lidt ekstra bøf, eller et eller andet. Og her har vi ovnen, og det er blevet brugt til at varme flyet, flæskestege. Jamen, alt hvad man bruger en ovn til, og det er det, man bruger til selvfølgelig. Og herovre, jamen, der havde vi varmeskab til at holde tingene varme. Mikrobølgeovn, hvis der lige skulle et eller andet hurtigt varmes. Og herovre bagved, her har vi en reol, og der har simpelthen stået alle skål og gryger, fad til at alle de ting, som skulle transportere mad op på afdelingen, de har stået der. Og længere herovre, der har stået et bord i tirsdags morgen. Og der, jamen der sagde vi og ventede på, at vi skulle gøre maden klar. Og jamen arbejde. Og når maden, middagsmaden blev klar, jamen så fik vi pakket det i en skål og det hele. Og så fik vi transporteret det op til de forskellige afdelinger. Og vi fik, hvad det her gjorde, tørkosten klar, så der var til dagen næste dag, morgenmad. Ja, og så gik dagen hernede, og når vi var færdige med at være hernede, så blev alt spulet, gjort ren, klar til næste dag. Og så mødte vi en der. Og det var en arbejdsdag i køkkenet.